Ja, så er jeg oppe på Fyns højeste punkt, Frøbjerg Bavnehøj. Lidt hårdt at komme herop. Ja, det kan vist betale sig. Jeg synes, jeg kan se i bæltet, men ikke broen. Det er ude et sted. Måske. Jeg kan høre bilen, vi kører ned på vejen. Masten i Vissenbjerg. Ja, jeg går ned her igen.